Okay, vi vil gerne bevise sætningen for en andengrads polynomial, og det er også sætning 4. Forskriften på den hedder f af x er lige med ax i anden plus bx plus c, eller og a kan ikke være 0. Og hvis d den er større end 0, så har den to rødder, så har f af x to rødder. Har to rødder, som hedder R1 og R2. Og det vi gerne vil bevise, det er, at de kan faktoriseres, så derfor skriver vi det sådan her. F af x lige med a gange med, så smider vi dem ind i parenteserne, x minus R1 gange i parentes x minus R2. Og det er den situation, vi har. Okay, nu vil vi gerne gå videre med beviser. Og for at gå videre med beviser, så bliver vi nødt til at vide, at R1 er lige med minus b plus kvadratrod d og over 2a. Og at R2 er lige med minus b minus kvadratrod d over 2a. Ja. Og så går vi videre med vores sætning herop. Fx er lige med a gange parentes x minus 1 gange parentes x minus r2. Og så ganger vi parenteserne ud, og det gør vi sådan, at vi skriver x lige med a gange en parentes, så ganger vi xx, som giver x2, og så x gange minus r2 giver minus r2x, og så ganger vi minus r1 gange x2, som giver r1x, og derefter ganger vi R1 med R2, så det kommer til at hedde plus R1 gange R2. Og nu vil vi gerne samle det. Samle R1 eller R2 og R1 med x. Gør vi sådan her. Skriver det sammen her. Og så samler vi det i en parentes, som må til at hedde R1 gange plus R2. Og så er der et x i overskud. Og så plus R1 gange R2. Og det her, det er vores sum. Og det her, det er vores produkt. Okay. Og vi vil starte med at udregne summen af rødderne. Og det er R1 plus R2. Og vi kan lige kalde det her mellemregninger. Sådan. Og det bliver minus b plus kvadratrod d over 2a plus minus b minus kvadratrod d over 2a. Og vi vil starte med at
altså de her samme fællesnævner, derfor kan vi samle. Så det bliver minus b plus kvadratrodet d minus b minus kvadratrodet d over 2a. Og nu kan vi se, at plus kvadratrodet d og minus kvadratrodet d, de går ud med hinanden. Og derfor kommer der til at stå minus 2b over 2a. Og her går 2 så ud med hinanden, så vi ender altså ud med minus b over a. Og nu har vi fundet summen af R1 plus R2, og nu vil vi finde produktet af R1 gange R2. Og vi ser minus b plus kvadratrodet d over 2a gange minus b minus kvadratrodet d over 2a. Og når man ganger brøker, så siger man tæller gange tæller og nævner gange nævner. Og det bliver parentes minus b plus kvadratrodet d, parentes slut, parentes igen, minus b minus kvadratrodet d. Vi skal lige have gange her. Over 4a i anden, fordi vi ganger, eller 2 gange 2, det er 4, og a gange a, det er a i anden. Og nu kan vi se, at det her, det er en kvadratsætning, hvor og det bliver, altså vi kan se, at der er to tals sum, altså minus b plus kvadratrodet d, gange de samme to tals differens. Det bliver kvadratet på første led, gange kvadratet på anden led. Det vil sige, det bliver b i anden minus parentes kvadratrodet d i anden over 4a i anden. Og derefter bliver det b i anden minus d, fordi kvadratrodet og i anden, det går ud med hinanden, over 4a i anden. Og nu ved vi, at d, det er diskriminanten, så det er b i anden minus b i anden minus 4a i c over 4a i anden. Og det er en minusparentes, så det ændrer fortegn inde i parenteser, så det bliver b i anden minus b i anden plus 4ac over 4a i anden. Og her går b i anden ud med hinanden, 4 og 4 går ud med hinanden, og 1a går ud med hinanden. Så vi ender ud med c over a. Okay, nu går vi så videre fra den her sætning, hvor vi skulle finde summen her og produktet her. Og dem har vi jo så fundet. Så begynder vi lige at regne det ud her, og skriver lige sætningen op igen. Så vores sum. Og vores produkt. Og det indsætter vi simpelthen bare sådan her. Og til slut her. Plus C over A. Og til slut. Og nu omregner vi simpelthen bare sådan, at vi ganger ind i parentesen, så a gange x i anden, det giver ax i anden, og så a gange minus minus b, det giver plus b
Og så har vi så, når man dividerer ganger, så går det ud med hinanden. Så det kommer til at hedde plus b. Og så er der et x her, stadig skal med. Og det samme her, a gange. Altså det går ud med hinanden det samme a her, så det kommer også bare til at hedde plus c. Og her har vi så det, vi gerne vil bevise, vores endelige sætning.